Halløj, halløj, og velkommen tilbage til mig. Så vi er på dag 2 på mit lille keto-eksperiment. Som sagt, så har jeg noget inflammation i kroppen, og jeg bliver ved med at have forhøjet infektionstal og hvide blodlegemer og et eller andet andet tal. Så jeg skal til lægen og har taget nogle flere blodprøver den 15. marts. Så nu vil jeg prøve at se, om keto, som jo er antiinflammatorisk, kan ændre på de her tal, fordi at jeg tror, det er noget ledrelateret, fordi jeg har så ondt i ryggen og sådan nogle ting. Men alt det her ved I jo, hvis at I følger med, men jeg ved også, med mine keto-videoer kommer der tit mange, som der ikke kender mig, så derfor så uddyber jeg bare lige en lille smule i hvert fald, og så hvis I mangler flere svar, så må I gå tilbage og kigge i de andre videoer. Ej, undskyld hvis I ryster, men Ejl, hun er selvfølgelig her på køkkenbordet, som hun ikke skal være, men det kan man... Hej Ejl. Ja, det er sådan lidt, altså katte og køkkenbord, det er jo en snak for sig selv. Så før i tiden har jeg lavet mange madvideoer og sådan noget, det kan jeg godt lide. Så når kattene sad på bordet, så fik jeg altid en eller anden Karen-kommentar om, skal jeg i hvert fald aldrig spise hos dig eller et eller andet, og jeg har det sådan, nej, det vil du så heller aldrig få lov til, men whatever. Og det er sådan, altså det er sådan det gængse, når jeg ser TikTok og YouTube, og altså enten så er man en kattetype, som der ikke rigtig går op i, at kattene er på bordene, når man ikke laver mad og sådan nogle ting. Nogen har kattene på bordene, når man laver mad, og igen, det rager jo ikke nogen, men man skal altid høre for det af en eller anden grund. Men jeg er så ligeglad. Altså katten er ikke på bordene, når jeg laver mad. Men jeg har det her bord på denne her side. Der laver jeg ikke så tit mad. Og når jeg ikke gør det, så ligger kattene tit her. Og sådan er det. Og ja, folk de bliver ikke inviteret her ned anyway, så alle kan være ligeglade. Men det var en afvej, og dem har vi jo mange af. Så... jeg vil bare lige kigge ind og opdatere lidt om, hvordan det går her på dag 2 på keto. Så jeg har min første kop kaffe, selvom klokken den er snart 10:30. Og den består bare af næskaffe og piskefløde. Og en lille sødetablet. Og det er ikke toppen. Jeg vil gerne bare have min kaffe med mælk, men det er hvad det er, det kan vi ikke. Jeg skal lige lukke ejet ud. Så som I kan se, så er jeg total husmorhelle, og jeg startede på keto i går søndag, og det var sådan set bare, hvad det var. Altså, jeg har det jo ikke specielt godt i øjeblikket i kroppen og alt det her, så jeg er egentlig heller ikke specielt sulten, så selvom jeg sådan helt automatisk går Rasmus modsat og bagmund over og skulle være begrænset, så var det ikke svært. Og mange af jer vil gerne se billeder af de ting, jeg spiser. Og altså, vær jo bare forberedt på, at jeg er på striks budget. Altså, hvis ikke jeg er på keto, så lever jeg gerne på en sten. Ikke? Så jeg føler ikke, at mit mad er værd at vise jer, fordi det kan ikke rigtig motivere nogen, føler jeg. Altså frem for, når jeg laver mine gode keto-retter, når jeg ikke har været på budget. Men I vil gerne vide det. Så jeg kan godt... altså, vise og sige det, og så må I leve med, at det virkelig er trist mad. Og jeg er ikke sådan en, der tæller, jeg tæller ikke makroer og ting og sager, jeg spiser bare efter, hvad behov. Og eftersom jeg har, altså, forrige år tabt 23 kilo på 5 måneder på denne her måde at spise på, så ved jeg, at det fungerer for mig. Så i går der spiste jeg... altså, det skal gerne ende sådan, at jeg får 2 måltider om dagen og eventuelt en snack, hvis jeg er sulten. I starten her, der vil jeg ikke gå op i, hvor meget jeg får. Der skal jeg bare vende mig til at være på keto. Og af med den hovedpine, jeg altid får de første 3-4 dage. Altså igen, sukker, det er jo så sindssygt giftigt. Altså, det kan man jo mærke, når man skal ligesom afvende. Det er jo det svarer til at være alkoholiker eller stofmisbruger, altså. Så hård afvænding er det nogle gange for mig. Jeg kan ikke risikere at få ketoflu, altså jeg kan få feber af det og alt muligt. Men
Sådan er det, når man er en mad- og sukkergris. Så, nå, men det lykkedes mig i går at spise 2 måltider kun. Jeg var ikke mere sulten. Og mit første måltid, det var omkring ved 12-tiden. Lidt over 12 stykker. Og jeg kan lige sætte et billede ind et eller andet sted her. Det var almindelige røræg, lavet på piskefløde og i smør. Lurpak smør. Og så en halv pakke bacon og noget tomat, fordi det var, hvad jeg havde. Jeg ville godt have stænket lidt purløg på, og hvad ved jeg. Men ja, jeg bruger delvis, hvad jeg har i huset i øjeblikket. Så det, så det er bare, hvad det er. Så det var min frokost, og jeg tror, jeg brugte... Altså, jeg tror, jeg lavede 4 æg. Ja, og det er jo... Altså... Igen, jeg spiser, hvad jeg har behov for. Så man kan synes, det er meget eller lidt. Det er jeg ligeglad med. Jeg spiser bare det, jeg har behov for. Og eftersom jeg har været på keto så mange gange, så ved jeg, at cirka hvor meget jeg skal have, i hvert fald i starten, hvor jeg lige skal vende mig til ikke at spise som en kæmpe altså, madmisbruger, som jeg jo er i mit... Altså, jeg overspiser, så derfor så spiser jeg mere end flertallet. Nå, men til aftensmad, der spiste jeg så, jeg putter et billede ind. Jeg havde købt nogle kalveentrecoter op i Kvickly, og det er over mit budget, men det var 2 for 60. Og eftersom jeg spiser en, så vil det svare til, at det bliver 30 kroner for 2 dage. Så det var sådan ok. Og så havde jeg købt noget bernæs, helt uden kulhydrater og sukker. Så det spiste jeg til, og jeg havde lavet noget cremet spinat i noget piskefløde også. Det er simpelthen bare noget, nogle frosne spinatkugler, jeg lige havde lavet i noget piskefløde, og så en klat af det. Fordi det spiser jeg hovedsageligt, fordi at det er rigtig sundt for mig. Der er noget K-vitamin i, som der er godt, hvis man fx har gigt, eller har noget med lederne, hvilket jeg jo har. Så K-vitamin, det skal jeg i hvert fald have, og det er der i spinat. Og hvad var der mere på den tallerken? Jeg kan jo ikke se det billede, jeg viser. Jo, der var nogle flødestuede champignoner og ja, lidt rød peber. Så det var, hvad jeg spiste til aften. Og ud over det, så spiste jeg 2 oliven og 3 valnødder. Så har I fået alt, hvad jeg spiste i går. Og jeg drak kun 1 kop kaffe, fordi igen, ja, kaffe det er bare ikke så interessant for mig, når det skal være med piskefløde og ikke sådan sukker og sådan noget. Så bliver det sådan lidt ligegyldigt. Og det, ja, det, jeg mister livsløsten, når jeg kan få min kaffe, men jeg mister også livsløsten, når jeg har så ondt i min krop. Så hvad kan man gøre? Jeg snakker alt for meget. Det skulle egentlig bare være små, korte klip, men I kender mig, jeg kan ikke gøre det kort. Så når den her video, den bliver sat sammen sidst på ugen, så bliver det nok lidt lang. Det får I jo nok at se. Så her i dag, efter 12, så skal jeg have, jeg laver nogle blødkogte æg, igen noget bacon, en tomat, og så har jeg de her frosne avocadoer. Dem gider jeg ikke at købe igen. Jeg købte dem, fordi de var på tilbud. Avocado er skide dyrt, og man skal gerne have noget avocado, eller jeg skal i hvert fald. Det er lidt dyrt, når man er på budget, så jeg havde købt dem her på tilbud, frosne i tern. Jeg synes ikke, de smager godt, altså det synes jeg ikke, og... Når de sådan, altså de skal jo lige tø op, men så smager de stadigvæk en blanding af, ja, kold agurk og ananas eller et eller andet. Jeg ved det ikke, altså det er bare ikke noget for mig. De er sikkert fine nok, hvis man laver dem i smoothies, men når man godt bare vil have avocado uden noget, så ja, så køber jeg ikke det igen i hvert fald. Men et tip, hvis du gerne vil prøve dem, så er det altså billigere end at købe rigtige avocadoer. Så det er min frokost her i dag, og min aftensmad, den bliver den anden bøf der fra i går. Og ja, måske noget mere spinat og lidt af det der bernæs. Og så, ja, hvad jeg har, det sidste røde peber eller et eller andet. Altså jeg har ikke så meget, jeg skal ned og handle i morgen, men det bliver først i morgen, så jeg lever af rester. Så det er, hvad det er. Og ja, det var det for de 2 dage indtil videre. Jeg har haft noget hovedpine, men det har jeg jo alligevel på grund af ryggen. Så jeg ved ikke, hvad der er været. Og ellers så er jeg sådan ved ok godt mod. I og med, at jeg har det så dårligt, som jeg har det, så føler jeg, at det kun kan blive bedre. Jeg er også gået i gang med at lave mine øvelser, som jeg har fra min fysioterapeut, og som jeg har fundet på YouTube, så jeg træner min lower back, hvad hedder det, min nederryg, min
mit lænd og hofter og bækken, fordi det der er rigtig svag også. Så jeg prøver på at spise keto nu og faste så godt jeg kan, altså spiser kun mellem 12 og 20 indtil videre. Og så vil jeg prøve at træne lidt og gå nogle ture, for ligesom at styrke min krop. Altså jeg er helt ude af synk, så det er det jeg har fokus på lige nu, ud over mit budget. Så jeg håber at I er ok med at også høre om det, og ellers så er jeg ked af det. Så bare spring de her videoer over, jo, hvis ikke at det er noget for jer. Men ja, altså den her kanal er jo om livet i lorteboligen generelt, så om vi er på budget, eller om vi spiser sundt, eller vi spiser usundt, så får I det hele med. Men nu er det her klip altså overstået. Det var ligesom en intro, og vi ses måske i morgen, eller i hvert fald, jeg skal nok opdatere jer i løbet af ugen, sådan stille og roligt. Og så må vi se, hvad det bliver til, når jeg viser den her video på søndag. Så er vi nået til dag 4 på den her lille keto-rejse. Og jeg tænkte egentlig, at jeg ville vise jer nogle af alle de ting, som jeg bruger. Og hvorfor at det er virkelig, virkelig svært at overholde mit stramme budget, når jeg er på keto. Au, au, siger jeg bare. Jeg kunne selvfølgelig godt sikkert have gjort det mere minimalt, men det er virkelig hårdt at overgå fra. Altså bare at overæde alt, hvad du har lyst til, og til at gå på keto. Så man er bare ligesom nødt til at prøve at forkæle sig selv lidt, i hvert fald den første uges tid, og købe de ting, man rent faktisk godt sådan virkelig kan lide på keto. Det er lidt dyrt, og ja, det gør det ikke nemmere, at jeg i dag også har et af mine side hustles, hvor jeg laver mad for den her familie, og der skal jeg lave sådan den der TikTok-pasta-halløj, og ja, frikadeller og hvad ved jeg. Altså så har det bare sådan, oh my god, det bliver hårdt, men og jeg kan ikke smage det til, så altså ikke skide smart at være på keto, når man skal lave mad til andre mennesker, som der ikke er på keto, men whatever. Vi finder nok ud af det anyways, og så må de jo selv frem med saltkarret. Men jeg vil lige prøve at vise jer de ting, som jeg bruger, og selvfølgelig også lige fortælle lidt om, altså hvordan og hvorledes, at det er gået de sidste par dage. Fordi det var jo på dag 2, at vi talte sammen sidst. Så lad os lige kigge på maden. Okay, så hvis I ser bort fra selvfølgelig vaskemidlet, for det bruger vi jo, om vi er på keto eller ej, så har jeg lige linet op her, så I kan se alt mit shit. Altså, yes. I kan nok forstå, at med et super stramt madbudget, hvor jeg plejer at leve lidt på en sten, så er det her rimelig dyrt. Champignoner, det bruger jeg en del af. Hakket okse er altid godt, til for eksempel hakkebøffer med et sparelæg på, eller nogle løg, eller et eller andet. Bacon selvfølgelig har vi her. Smør skal vi naturligvis bruge, og jeg har nogle grøn asparges, fordi det elsker jeg. Og så har vi tun til, ja, når jeg laver tunsalat. Og hvad hedder det selvfølgelig? Æg. 38% creme fraise. Denne her Eriks Bernese sauce, som altså, den er så fantastisk altså. Og den er keto friendly, så puha, men man skal alligevel selvfølgelig styre sig lidt, og det kan være lidt svært, fordi den er godt nok vanedannende. Så har jeg et hvidkålshoved, og det bruger jeg faktisk til at lave sådan nogle hvidkålsruller, sådan nogle hvidkålswraps. Og ja, man kan for eksempel jo komme noget tunsalat ind i, hvis det skulle være, men det kan jeg nu bedst lide i sådan noget almindeligt salat, store salatblade. I sådan noget kål, der laver jeg noget oksekød med noget karry og lidt hakket kål i, og så noget ost, og ruller det ind i sådan nogle blade her, der lige er hurtigt blanceret. Det er sådan, det smager super godt egentlig. Og ja, her er sådan ost, jeg bruger både som snack og i maden. Og hvis man skal have lidt snacks, så er de her slagterbolcher nok det bedste. Yes. Mayonnaise selvfølgelig. Avocadoer. Jeg har nogle oliven. Den bruger jeg egentlig mest bare, hvis jeg lige skal have en hurtig snack.
Bare lige et eller andet i munden hurtigt, fordi det skal man jo, når man keder sig i munden. Og nogle valnødkerner, dem skal man ikke have for mange af, fordi der er så mange kalorier i. Så. Og egentlig også kulhydrater, men de er gode. Og så selvfølgelig bruger jeg løg, jeg har broccoli, jeg har cherrytomater, jeg har kaffe, jeg har olivenolie, jeg har spinatblade, og jeg har Himalaya-salt. Jeg har grøn te. Ja, så det er sådan hovedingredienserne, hvad jeg sådan bruger. Jeg kan selvfølgelig også godt finde på at bruge noget andet kød, men altså sådan generelt, og ja, noget agurk og sådan nogle ting, men generelt giver det her et rimelig godt overblik over, hvad jeg sådan bruger. Har jeg virkelig glemt piskefløden? Nej, den er her. Den nævnte jeg måske ikke, men ja, piskefløden, den skal jo også i kaffen, hos mig i hvert fald. Og ja, så drikker jeg noget dansk vand, når det skal være rigtig fancy, og kommer lidt citronskiver i almindelig postevand og isterninger. Så ja, det er sådan, jeg spiser lige nu. Og det er rimelig dyrt, vil jeg sige. Så ja, det kan I nok se. Det, er sådan, det bliver sgu rimelig pricey, uanset hvordan man vender og drejer det her. Og ja, det må jeg prøve at se, om jeg kan skære ned på i uge 2. Sådan så det skal være lidt, altså, så bliver det bare lidt mere plan, men det har bare været vigtigt, at jeg her de første dage har kunne få nogle OK retter, og jeg kan lige, hvis jeg har taget nogle billeder, jeg kan lige poste rundt omkring her, hvis I gerne vil se, hvordan der var ledet. Fordi selvom jeg siger, at det skal være lidt mere sådan fancy, så er det stadigvæk sådan rimelig enkelt og simpelt, det jeg laver. Mange af jer efterspørger sådan noget mad, som man bare lige kan tage ud af køleskabet og spise. Og det er jo nok det, der er lidt irriterende ved keto, fordi at man tit er nødt til at stå og forberede det. Fordi at du for eksempel laver blødkogt æg, spejlæg, røræg, bacon. Altså det er lidt svært bare at tage noget to go. Men der vil jeg sige, at de der wraps, jeg talte om, for eksempel, om det er med kål eller med noget iceberg eller noget kinakål, så rul noget skinke og ost ind i, for eksempel, og så bare spis dem som ruller. Det er en rigtig god, sådan hurtig frokost. Det er sådan, hvad jeg sådan lige kan sige, hvad jeg bruger. Og som sagt, så jeg tæller hverken kalorier eller makroer eller tisser på strips eller et eller andet. Jeg ved præcis, hvornår er jeg i keto, eller i ketose, det kan jeg mærke, når det træder ind. Hvis jeg skal sige, hvordan det har været her, jeg er på 4. dag, og det synes jeg faktisk er gået rimelig hurtigt, selvom jeg har haft nogle nedsmeltninger, men det kommer mere i bølger. Det, sådan, det var jo ikke en hel dag, at du går over bagmund, fordi at du ikke må få et stykke chokolade, eller spise den leverpostejsmad, eller et eller andet. Altså, det kommer i bølger, og så går jeg i vatter med fingre i munden og har ondt af mig selv. Og så tænker jeg, okay Jeanette, men vil du have denne her krop, der har så ondt og er så inflammeret? Nej, det vil du ikke. Og så må du ligesom suck it up. Så det har jeg gjort, og derfor er vi nu på dag 4. Jeg har lykkedes med at spise. Jeg spiser mellem 12 og 20, så det er sådan fint nok. Og I vil sikkert gerne høre om noget vægttab. Det her, det handler ikke om vægttab som sådan. Det har jeg forklaret mange gange, men altså ikke noget fatshaming her. Det gider jeg ikke, men altså selvfølgelig er det bedst at gå ned i vægt, når man har problemer med sine led og muskler og altså det giver sig selv. Men jeg vil så lige sige, at eftersom det handler om min hofte og mit bækken, min mor, hun havde ledegigt dernede også, og hun vejede altså kun lige omkring sådan 51 kilo hele sit liv, og havde alligevel store smerter. Så igen, vægten gør måske noget, og så alligevel ikke, men igen, selvfølgelig er det ikke så fedt at rende rundt og veje 100 kilos penge, vel? Så selvfølgelig er det fint nok, hvis vægten går ned. Og jeg varede mig der også lige den første dag. Og jeg plejer altid at tage sådan et kilo af gangen nærmest lige de første 3 dage. Det er jo bare vand. Men det gjorde jeg rent faktisk ikke. Og når man går ind og undersøger det, så er det jo så fordi sikkert, at du har så meget inflammation og ting og sager i kroppen, du først lige skal af med. Men
det gik egentlig sådan ok hurtigt med alligevel at sætte gang i vægttabet, fordi lige nu har jeg vist tabt, var det 1,8 kilo. Det røg bare lige pludselig boom efter et bad og en tur på DAS, så jeg må have været fuld af skidt og møg. Ja. Og jeg kan også mærke, at jeg tisser lidt mere og sådan nogle ting, så forbrændingen den kører bedre nu. Smerterne er selvfølgelig det samme i ryggen, og det jeg forventer ikke nogen mirakler overhovedet. Jeg laver mine øvelser om morgenen, og ja, så må vi se, hvad fysioterapeuten siger på tirsdag i næste uge, hvor hun skal ligesom kigge min krop igennem. Så ja, det er det var lidt sådan for i dag. Som sagt, jeg skal til at i gang med at lave det her lækre mad. Det bliver lidt træls, men så må jeg jo stå og munche lidt på nogle flæskesvær ved siden af, eller et eller andet, hvis jeg ikke overskuer det. Jeg vil sige, det er ikke hårdt lige nu. Altså, sulten, den er blevet mindre, fordi det sker jo automatisk, når man kommer i ketose, så er man ikke sulten mere. Jeg tror ikke, at jeg sådan er 100% i ketose endnu, men det er i hvert fald den vej, det går. Og min mave, den er ikke oppustet mere. Altså, jeg er jo stadigvæk fed, men jeg har ikke den der oppustethed. Så langt, så godt. Jeg føler, jeg er rimelig godt inde i det lige nu. Det er dejligt, at jeg har klaret det så langt. Så det er jeg glad for. Men jeg smutter ud nu, så vi ses om i morgen eller om et par dage, eller hvad ved jeg. Halløj, halløj. Så er vi på dag 6. Og ja, jeg skal lige tænke mig om, fordi dagene flyver afsted, så det er sådan set gået hurtigt nok. Jeg har lige lavet frokost, så jeg har en kæmpe portion røræg og bacon og noget agurk, fordi det var, hvad jeg havde. Og så har jeg min kop kaffe, og ja, det er mit første måltid i dag. Hvad kan jeg sige egentlig? Altså, jeg tænkte sådan, at jeg må nok heller lige komme ind og sige, hvordan det går. Ja, og nu sidder kattene og tror, at de skal være med. Ja. Lad mig bare sige det sådan, at jeg er ikke alt for glad. Det er ikke fordi, jeg synes, det sådan er svært at holde keto, men mine smerter gør bare, at jeg ikke har noget overskud overhovedet. Så I kan nok se situationen heromme bagved. Jeg trænger til at blive gjort rent. Jeg orker ikke at tage makeup på. Jeg orker ingenting, fordi alting gør ondt. Så jeg var hos fysioterapeut i går, altså min sædvanlige fys, og hun fik behandlet mig lidt. Og siger, at jeg er rigtig, rigtig låst i ryggen. Så ja, det er jo ikke noget nyt overhovedet. Jeg har desværre ikke haft, altså jeg har ikke råd til at gå dernede, som jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det, men jeg plejer at gå hver uge, men hun er blevet uddannet fra fysioterapeut til, nej, lad nu være lille mus, til, hvad hedder det, osteopat, så nu er hun noget dyrere, og derfor har jeg ikke råd til at gå dernede hver uge. Så ja, jeg kunne selvfølgelig bare skifte til en anden fysioterapeut, men jeg er tryghedsnarkoman og har angst, så det vil jeg heller ikke. Men i går var jeg der, og jeg skal der igen på onsdag, så håber jeg, at hun kan hjælpe lidt på det. Sammen med de øvelser, jeg jo så laver hver dag, altså. Men ja, så normalt, når jeg er på keto, så får jeg sådan en kæmpe energiboost, og det tror jeg egentlig også, jeg vil have, for det føler jeg lidt, jeg kan mærke op i min hjerne. Den vil virkelig gerne en hel masse ting, men for det første har jeg jo ondt af helvedes til i bækken og ryg og det hele, og for det andet så er jeg bare så træt, fordi jeg får aldrig noget søvn. Fordi enten så bliver jeg vækket af overboer, eller også så bliver jeg vækket af katten, eller så bliver jeg vækket af, ja, af smerter. Og ja, jeg sover i stuen, fordi jeg troede, at det ville være skidesmart at have kontor inde i mit soveværelse, og det ville være hyggeligt og godt, men ja, det fungerer bedre i tanken, end det gør i virkeligheden. Så jeg sover bare dårligt herinde. Jeg har ikke nogen gardiner, og har ikke råd til at købe gardiner. Fordi, ja, fordi jeg vil ikke tage mig råd til at købe gardiner. Sådan er det vel, når jeg er på budget, så jeg sparer alt for meget. Eller jeg sparer vel ikke alt for meget, det kan man vel ikke. Men ja, igen, I ved, hvad jeg mener. Men ja, så det har egentlig gået ok nemt at være på keto den her omgang. Altså allerede på dag 6. Altså jeg vil sige, det skulle gået ok glidende. Jeg laver som sagt nogenlunde det samme mad hver dag. Til frokost i hvert fald. Så ja, prøv at se hende. Hun skal da nok prøve at få snede sig ind. Så ja, noget æg og noget bacon og et eller andet. Og så noget. Ja, jeg sætter nogle billeder rundt omkring, så I kan se, hvad jeg sådan spiser. Altså kød, champignon og nogle grøntsager og sådan noget til aftensmad. Ja, så
Jeg har ikke så meget at sige, og det skal jeg heller ikke, for det her, det er jo en video, der skal ligesom sættes sammen til flere, så ja, det er i morgen, der er min sidste dag, så jeg laver en sådan samlet update på søndag, eller det er ikke i morgen, det er min sidste dag, det er i morgen, så har jeg været på keto i en uge, så det vil sige, at jeg laver opsamling på søndag, og så... Ja, så skal vi jo have en uge mere, før jeg kan komme op og få taget prøverne. Så det er jo ikke, fordi det er slut eller noget, men så ved vi i hvert fald, så skal vi ligesom have en update, ikke? Så ja, jeg ved ikke, om jeg virker sådan lidt off i dag. Som sagt, jeg har ondt, og jeg er træt. Jeg er sur. Så hvad kan man gøre? Så ja, og jeg burde rydde op, men altså... Jeg ved ikke, hvad folk gør med ondt i ryggen, og de ikke har nogen til at gøre rent for sig. Jeg ved ikke, altså, så vil jeg nok sige, det må Kong Søn gøre, men tro mig, det gør han ikke. han kommer sgu ikke uden for eget værelse med støvsuger og kost, det kan jeg godt love for. Så ja, han har det jo heller ikke godt, ved I nok. Så ja, hold da kæft, hvor går det godt her i lorteboligen, hva'? Jeg håber ikke, at I får alt for meget nedtur af at kigge på det. Der er det jo heller ikke værre, kan man sige. Men ja, solen den skinner i dag, selvom det er mega koldt, synes jeg. Men det er altid rart med solskin. Vi skal have noget sol i krydderen. Jeg ville nok have gået en tur, men min computer var gået i stykker. Jeg går og venter på, om jeg håber og beder til, at den nye kommer i dag. Det gør den sikkert ikke. Men jeg tør ikke at forlade hjemmet i tilfælde af, at den skulle komme. Så ja, jeg kommer ikke ud, så jeg kan højst lige... Indånden inhalerer lidt sol ud fra altanen, når den kommer om til den her side, men ja. Nå, jeg ævler og kævler. Jeg må hellere spise min mad nu, så vi ses på søndag, så må vi se, om vi har klaret det den første uge. God morgenkaffe. Det er blevet søndag her i lorteboligen, og det er jo så dag 8 på min lille keto-rejse. Så ja, de 7 dage er gået, og det gik vel egentlig rimelig nemt. Altså, hvis jeg skal sammenligne med andre gange, hvor jeg har skulle være på keto og prøvet i en uge eller et eller andet, og bare har slæbt mig igennem dagene, så har det egentlig sådan været, nå okay, det er bare det, vi gør vel. Altså, ikke skide sjovt, vel, måske, men mindre end en rodbehandling, kan man sige, ikke? Altså, ja, så... Ja, så jeg har i hvert fald klaret en uge, og så langt så godt, men det er jo først på næste mandag, at jeg skal til lægen og har taget blodprøver, så vi skal i hvert fald klare en uge mere mindst. Og mine tanker om det her keto lige nu er, at jeg er villig nok til at være på keto her for en periode, men det skal i hvert fald ikke være for en længere periode, fordi altså... Det forhindrer mig i at leve mit liv, altså på en eller anden måde. Hvis jeg, altså for eksempel i næste uge, der skal jeg med min søster ud til min far, og vi plejer at have brød med til kaffen og vin og brød og ting og sager. Og det er skide hyggeligt, jeg ser ikke min far andet end måske en gang om måneden. Og det, altså, folk de siger, at man skal mad og hygge, og man behøver, det behøver ikke at gå sammen, men det gør det bare for mig. Altså, og sådan er livet, og sådan er det, og det bliver ikke anderledes, og jeg vil heller ikke have, at det skal være anderledes, ærligt talt. Så det der med, at jeg så bare kan sidde og drikke en kop kaffe med fløde, og tage en skive ost og et æg, eller et eller andet, det er bare ikke det samme. Så det er jo bare et lille tilfælde ud af mange. Keto, det er derfor, jeg ikke gider keto for evigt. Altså, det gør jeg bare ikke. Det er sådan... Det er bare for mega kedeligt. Altså, jeg har kun det her ene liv, og ja, så er der nogen, der siger, så dør du nok før, og whatever, det kan man sgu gøre alligevel. Altså, nu så vi for eksempel Anne Bæk, som der jo desværre er gået bort. Hun var mega fitnessguru og sund, og hvad ved jeg, og hun gik alligevel bort af cancer. Så det er sådan lidt, hvis kraften vil tage os, så gør den det. Ja, det er bare lige sådan rødt ud af hovedet, ikke? Nå, men tilbage til noget mere konkret. Så, mit vægttab, fordi det vil I gerne vide, det ved jeg. Det er på 2,6 kilo her på den her uge. Og det er jo hovedsageligt væske, man taber den første uge. Dog vil jeg sige, at normalt når jeg går på keto, så render jeg på DAS hele tiden og tisser og tisser og tisser.
i lige starten. Det har jeg ikke gjort den her gang. Det vil sige, at jeg kan stadigvæk mærke, at der er noget, der holder på, der binder væsken i min krop. Så det er jo også værd at tænke over, hvad det er, hvorfor det er sådan. Men formentlig er det på grund af inflammationen, fordi det giver jo væske i kroppen. Så det tænker jeg. Ja. Men det er jo fint nok, at altså, det her er ikke rigtig formålet at skulle tage mig, men selvfølgelig, altså, det er jo okay, hvis man lige pludselig kan passe noget tøj igen eller et eller andet. Altså, det siger jeg jo ikke noget imod. Det har I selvfølgelig også set i min sidste video, da jeg tabte 23 kilo, og jeg var mega lykkelig hver gang, at jeg kunne passe noget af mit gamle tøj. Altså, det gider jeg da ikke at lyve om. Det er da mega fedt, så ja. Men Så det var det, og ja, rent budgetmæssigt, så har det været sådan lidt dyrt. Det har i hvert fald været dyrere. Jeg har brugt måske over 200 på, over 200, eller hvad hedder det, 200 over budget. Altså mit normale ugebudget er på 700 kroner. Men man kan sige, at det er sådan lidt svært lige i øjeblikket, fordi jeg handler stort ind ad gangen, også på grund af, I ved, apokalypsen og det der. Så jeg handler ikke kun ind til en uge ad gangen. For eksempel lige nu har jeg nok altså mad til de måske næste 4-5 dage. Og så ja. Men hvis jeg sådan kigger på det, så har jeg nok brugt omkring 150-200 kroner over budget. Og jeg synes jo ikke engang, at jeg er gået sådan vildt til den. Det må jeg sige. Altså, jeg har ikke spist særlig meget de sidste 2 dage, altså jeg gider ikke rigtig at spise, det vil sige, at jeg er i ketose, det er jeg ret sikker på, jeg er, det kan jeg mærke også i min mund og min ånde og det hele. Så det er jo som det skal være, og ja, så er det jo så, man mister appetitten, og det er jo derfor, jeg elsker keto, som den overspiser er. Altså det er nærmest den eneste grund til, at jeg er på keto, det er fordi, at når jeg går i ketose, så er jeg ikke sulten, og så spiser jeg jo ikke hele tiden, som jeg ellers gør. Så ja, så for eksempel, altså hver dag til frokost, der har det været noget med æg og bacon og noget avocado eller ost eller grønt eller et eller andet. Og så til aften har det sådan været lidt mere forskelligt. I går der lavede jeg for eksempel, jeg kan sætte et billede op her et eller andet sted. Det var bare noget skinke, ost og hvad kom jeg mere i? Jeg smurte noget creme fraise 38% på de der kinakål, og så proppede jeg tomat i, og så rullede jeg det sammen. Altså sådan nogle små kål wraps, eller hvad man skal kalde dem, de smager, altså det synes jeg også smager skide godt. Altså når jeg har været på keto i bare få dage, så bliver jeg træt, fordi alt hvad man får på keto, det er sådan mørkt i smagen. Det er det eneste, jeg ligesom kan beskrive det som. Det er sådan, der er jo ikke noget sødt, og det er sådan, det er bare sådan ew, ikke? Så at få sådan en lidt mere frisk, noget tomat, noget salat og ost og skinke ind i sådan en, det, altså, det smager virkelig godt. Og det kan du komme hvad som helst ind i. Du kan komme altså avocado, løg, altså, og jeg laver også tit, der kommer tunsalat ind i. Det tror jeg faktisk, jeg har tænkt mig at gøre i dag. Så det var det, jeg spiste sådan 2 ruller i går aftes. Og så spiste jeg lidt valnødder. Så ja, ellers så må man jo sige, at ugen er gået ok. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal sige. men jeg synes selvfølgelig, at det er meget sjovt at lave sådan en, sådan gik ugen. Og det vil jeg da også prøve at gøre igen til næste gang. Men jeg vil så vente med at lave video nummer 2, til jeg har fået resultaterne fra mine blodprøver, som jeg jo formentlig får på tirsdag i næste uge eller onsdag. Så må vi se, om det overhovedet har gjort noget mod inflammation i kroppen, eller om det er noget helt andet end det der med min led, der er i vejen. For det kan jo godt være, det ved man jo aldrig. Så jeg skal have taget nogle nyere tal og sådan nogle ting, så hvem ved altså, hvad fanden man går og fejler, ikke? Men i hvert fald, min ømme, min ryg, min lænd, min skulder, alting, det gør stadigvæk ondt. Så det er, sådan, det er ikke fordi, at det helbreder noget på den måde, som det jo, det gjorde det jo på carnivore, da jeg var på carnivore. Der kunne jeg mærke en betydelig forbedring i alt min ledhalløj, og det er jo derfor, at virkelig mange sådan gigtpatienter og ting og sager i USA, de er på carnivore, fordi at, jamen, det fjerner smerterne i ledene. Og så kan man jo synes, at carnivore
Er godt eller dårligt, det gider jeg ikke at diskutere igen, men det virker på nogle ting i hvert fald. Men ja, og i øvrigt, der var, altså, jeg har fortalt før, når jeg har været, da jeg var på carnivore, altså carnivore, det er jo den diæt, hvor du kun spiser altså kød og æg nærmest og smør. Det er hårdt. Så jeg, altså, det var helt vildt. Jeg følte, jeg blev det her supermenneske. Jeg, for eksempel, jeg, altså, jeg ved godt, det er en underlig lille ting, men jeg havde ikke skæld mere. Jeg har altid haft skæld. Jeg havde ikke skæld mere. Mit tandkød blødte ikke mere. Og altså, som sagt, min tarme var i super topform. Altså, alting var godt. Jeg kunne se på mig selv, at altså, jeg var bare helt andet menneske, når, da jeg var på carnivore. Men altså, jeg kan ikke leve af kød resten af mit liv bare. Så. Men jeg synes, det var en fantastisk oplevelse at prøve det. Og ja, så kan folk mene, hvad de vil, og det gør de også. Jeg fik meget skæld ud for det, men det vil jeg sådan set jo skide på, det ved I godt. Så ja. Nå, men med hensyn til keto på budget, så ved jeg godt, at man også kommer langt med for eksempel hakket oksekød til en hakkebøf og så noget froskgrønt. Men problemet er, at hakkebøffer, ikke? Det er sådan, jeg gider det ikke rigtigt. Og froskgrønt, det er bare sådan, fordi jeg havde tvangsgrønt, ikke? Altså, jeg er ikke så glad for grøntsager. Og når de kommer fra frost, så er det bare endnu værre. Så det er sådan, ja. Så det er derfor, at jeg måske er lidt svær. Altså, fordi jeg kunne nok godt gøre det endnu mere billigt, hvis jeg kunne leve med hakket oksekød hver dag og froskgrønt. Men det tror jeg ikke kommer til at ske. Men i aften for eksempel, der tror jeg måske, at jeg skal have en burger, uden selvfølgelig top og bund, men bare med noget cheddar ost på, nogle tomater, nogle løg, noget avocado og ja. Og så har jeg købt noget sukkerfri agurksalat, så det tror jeg skal have i aften. Og det smager jo meget godt, så på den måde kan jeg godt spise det. Men så bliver det også lige pludselig dyrere, når man skal have flere ingredienser på. Ikke? Så ja, nå, men så langt så godt. Og jeg vil slutte af her og sige, altså, jeg har det fint. 2,5 kilo er tabt, og kroppen er forhåbentlig i bedring. Den har ikke fået sukker i en uge, og det er alle kroppe glade for. Min energi, den ville have været god, det tror jeg sagde i en af de andre klip. Den ville have været god, hvis ikke det var fordi, jeg havde så ondt. Altså jeg kan godt mærke, at jeg har lyst til at gøre rent. Jeg købte blandt andet rengøringsmidler i går, som trøst. Men jeg kan ikke overskue at bruge dem, så det er jo fandme et fedt, altså. Nå, men ja, energien er bedre, humøret er stadigvæk ikke bedre, men ærligt talt, keto er jo ikke så mirakelkur, at det kan redde af hele livet lige nu, det sutter. Altså, det gør det bare. Så kong søn, han havde fødselsdag i går, og kunne ikke fejre det på grund af alt det der med hans sygdom, og han ville ikke have gæster, fordi med at spise og ting og sager. Så vi sad bare her, og jeg var rigtig ked af det. Så ja, som sagt, keto, det kan ikke udøve mirakler på tilværelsen, vel? Men skål i kaffe med fløde. Det er lige før, jeg vendte mig til det. Men holy moly, hvor jeg savner min almindelige kaffe med mælk. Så godt nok. Men tak fordi, at I kiggede med så langt, hvis I gjorde det. Og jeg laver en ny update om den her keto-rejse om cirka, ja, hvad bliver det, 8-9 dage. Så vi ses. Hej.